Vi vil gerne bruge dig som testperson til at teste den hjemmeside, som vi har lavet, hvis det er okay. Ja. Det er ikke dig eller din IT-viden, vi tester. Vi tester blot vores arbejde i forbindelse med at levere et klart budskab. For at samle så meget data som muligt, vil vi gerne optage testen. Er det okay med dig? Ja. Det er vigtigt, at det bliver en god oplevelse for dig på hjemmesiden, så derfor vil vi teste nogle forskellige scenarier, hvor du skal finde noget på siden. Testen og det efterfølgende interview, det tager ikke mere 10-15 minutter. Men du siger bare til, hvis du har brug for en pause. Du vil blive præsenteret for hjemmesiden, hvor du skal udføre nogle opgaver for at teste, om hjemmesiden virker, og at indholdet er til at finde. Under testen vil vi rigtig gerne have, at du tænker højt, altså at du siger lige præcis, hvad det er, du tænker på. Du vil blive præsenteret for en opgave ad gangen, og når du mener, du har løst en opgave, så skal du bare sige til, så går vi videre til næste. Ja. Ja, okay. Ved første blik, hvad tror du så umiddelbart, at hjemmesiden handler om? Studenter, som gerne vil være entreprenører. Noget med, hvordan de kan deltage i nogle events, og hvilke nogle redskaber man kan bruge, og så noget inspiration. Jeg kan se, at der er en blog og et galleri. Ja. Ja. Prøv at finde noget reelt fakta omkring, hvilke produkt eller service, der bliver udbudt. Her, nu går jeg ind under About, og der står lidt om, at I befinder jer i Kolding, og I fokuserer på studenter. Og jeres service går ud på at inspirere og motivere studenter. Ja. Og så lidt om, hvordan... Ja. Og der står især, at jeres mission, det er som et motiveret team, og at skabe attraktive firmaer, både for eller for de unge studenter, som gerne skal være entreprenører, og sponsorerne dertil. Mm. Ja. Er der andre steder, som umiddelbart... Hvad var det, jeg skulle mere til? Ja. Det var, find noget reelt fakta omkring, hvilket produkt eller service, der bliver udbudt. Ja, så vil jeg nok lige vælge at gå ind under events også, for at se, hvad der er her. Her der kan se noget med, at I også tilbyder, at man kan få en snak om, hvordan det er at være entreprenør, som fokuserer på de negative og positive sider ved det. Og der er så også nogle videoer her, man kan se i forhold til, hvor man kan undersøge, hvad I laver. Og ja. Jeg kan se her, nu kender jeg jo Kasper Eden, så der er en video med ham også, hvor han præsenterer hans virksomhed. Ja. Ja. Så synes jeg har løst opgaven. Ja. Og du har en klar fornemmelse for, hvad det kan gøre for dig? Jeg har i hvert fald en klar idé om, hvad I laver. For at få en fornemmelse om, hvad det skulle gøre for mig, så skulle jeg nok ind og se videoerne. Ja. Og høre, hvad de har at sige. Og der kan man sige, for mig, som kender Kasper, der vil jeg jo sige, at han er jo så en rigtig troværdig informationskilde. Mm. Netop fordi jeg kender ham, eller som de fleste i Kolding nok i hvert fald har hørt om ham. Ja. Sådan lige som udgangspunkt, synes du, det var svært at finde produktet/service, som der bliver tilbudt på siden? Nej. Nej. Står der noget, som du regner med at finde? Som du umiddelbart tænkte, at det vil du forvente at se? Noget, som jeg forventede at se.
Da du så forsiden, tænkte du, at der var noget, du ville forvente at se og opleve på hjemmesiden? Enten så forstår jeg ikke spørgsmålet, eller så tænker jeg umiddelbart nej. Nej. Altså ved forsiden her, man får bare lige et kort overblik over, hvad det er, vil jeg sige. Så kan jeg også se, hvis jeg scroller ned her, at man kan se lidt om jeres sponsorer. Og I har en fin feature her, hvor der står Need help to get started. Ja. Ja. Og man kan også læse, hvad andre synes om det. Så kan man sige, så kan man på rimelig kort tid, der kan man vurdere, om det virker troværdigt, om det virker relevant for mig. Vil lige læse deres. Og svarer du faktisk på næste. Det var Ja. om du kunne finde, hvad tidligere brugere har sagt. Ja. Hvordan virker det for dig? Altså umiddelbart så er det ikke logisk for mig at køre ned på en startside. Jeg kan godt lide, at det bare, altså det står øverst her, og så skulle der måske være en her, hvor der stod, hør hvad andre siger, eller noget i den stil. Eller så skulle det i hvert fald stå tydeligt, at længere nede på siden, der ville være det og det. Så man vidste, at man kunne scrolle ned og se noget mere. Ja. Synes du, det er godt, at der står, hvad tidligere studerende Ja, synes? Ja. det synes jeg er meget godt. Kan du finde noget om virksomheden? Ja, før der var jeg inde i About, det kan jeg lige gøre igen. Der stod lidt om grundlæggeren. Ja. Er der mulighed for at blive en del af teamet? Det er ikke så meget, når jeg trykker lige. Connecting, siger den. Okay. Men jeg kan se her, der står der i hvert fald noget med internship på hjemmesiden alene. Ja. Så der er der i hvert fald nok mulighed for noget praktik. Jeg vil så rigtig komme videre. Ja, det var lidt træls. Det klager jeg selvfølgelig. Er I på skolens netværk? Ja, det skal nok være. Ja, det er sådan. Men det næste, er der billeder eller videoer, du kan finde nogle steder? Ja. Ja. Hvordan virker det for dig, at der er billeder og videoer? Det virker godt. Altså, en ting er, at det virker som om, at der er gjort noget ud af hjemmesiden. Altså, både med billederne også, at designet de grunde, når der sådan, ja, hernede, at det sådan skifter. At det ikke er et album, man skal ind i at sidde og bladre. Det kan jeg se, I også har, men det er nok med noget lidt mere konkret, med billeder fra jeres events, kunne jeg forestille mig. Men ellers så fungerer det rigtig godt. Også det, at der er lagt noget tid i det, nogle kræfter i det. Det synes jeg viser, at virksomheden selv også har en passion for det, de laver. Ja. Hvis nu vi går ud fra, at du er rimelig interesseret i produkter og gerne vil læse om, hvad det præcis er for noget. Ja. Hvilken knap på menuen går du ind på for at finde ud af noget om produkter? Det er et rigtig godt spørgsmål. Umiddelbart så vil jeg nok sige About. Men nu har jeg jo været derinde og kunne egentlig se, at det ikke sådan primært var der. At det måske nærmere var inde under events, for der kunne man se beskrivelsen af de forskellige. Ja. Det ville jo ikke være noget, der tog mig lang tid at finde frem til, men det ville ikke være ved første klik, at jeg ramte den. Okay. Nu, det går nok ikke lige noget, jeg må, men jeg må lige se om... Jeg tror, noget går i Ja. Nå. Så. Vi prøver lige at køre videre så godt vi nu kan. Ja. Hvis du gerne vil starte en virksomhed, Ja. og har brug for hjælp, hvor vil du så gå hen på siden? Jeg går herned, hvor der står
get started. Ja. Hvorfor? Fordi der står en stor overskrift, hvor der står Need help to get started, Ja. og en knap, som man kan trykke på. Ja. Hvis ikke du skulle scrolle ned, ja, det er den helt. Hvis ikke du skulle scrolle ned, Ja. hvor på menuen, sådan umiddelbart, når den hedder About, Event, Toolbox, Blog, Gallery og Kontakt. Så vil jeg også trykke på kontakt. Kontakt? Ja. Hvorfor? Det ville enten være den, eller også ville det være Toolbox. Kontakt tænker jeg, fordi hvis jeg ønsker at købe jeres service, så skal jeg jo i kontakt med jer. Så det er ikke længere en undersøgelse, jeg bare selv laver. Så er I lige pludselig indover. Ja. Og Toolbox, fordi det giver bare god mening at have noget, at hvis man skal i gang med noget, så skal man i gang med nogle redskaber. Ja. Hvor mindes du på hjemmesiden, at der står, at det er en vare, man kan købe? Det mindes jeg ikke, at der står nogen steder. I hvert fald ikke der, hvor jeg lige var. Jeg vil heller ikke sige, at det lød som om, at det var at det var gratis service. Nej. Men det var heller ikke, det stod heller ikke tydeligt, at der var en pris på noget. Nej. Super fint. Ja. Hvis du gerne vil i kontakt med virksomheden, hvor vil du gå hen? Kontakt. Ja. Ja. Hvordan synes du helheden af oplevelsen af hjemmesiden har været? Jeg synes, helheden har været god. Det er lækkert at komme ind på en hjemmeside, hvor der er nogle farver, og hvor, som tidligere også nævnt, at der er gjort noget ud af designet. Også det med at have en menu, det gør får det hele til at virke mere overskueligt. Ja. Hvordan synes du, at sidens indhold var sat op? Jeg synes, og det kan godt være, at det er bare mig, der ikke har meget erfaring på hjemmesiden, men når man går ind under om, så synes jeg, at der burde stå noget mere om, hvilke service der bliver tilbudt, og hvilke produkter. Selvfølgelig også noget historien bag, eller måske så skulle historien bag have sit helt eget, bare hed historie, eller om os. Sådan. Der havde jeg nok forventet at finde noget om produkter eller service. Ja. Ja. Skal ikke forvente, at jeg kan huske. Hvad synes du om valget og brugen af farver på siden? Jeg synes, det fungerer rigtig godt. Grøn er jo håbets farve. Så, og man kan også sige, at grøn er jo også farven for, når man er ny noget. Og det vil man jo typisk også være, når man vælger at gå ind på jeres hjemmeside. Så den grønne farve på forsiden, den fungerer rigtig godt. Ja. Hvad synes du om brugen af skrifttyperne? Sådan lige hvad du kan huske. Jamen, den var også fin. Det var lidt småt noget af det op i menuen, men det kunne man sagtens læse det. Ja. Og jeg synes, det var fint. En rolig skrifttype. Nogle gange kan man godt komme ind, og så står det hele med sådan en skråskrift, og det er nærmest ikke til at læse. Så en tydelig, fin skrifttype og størrelse. I hvert fald i de tekstbokse, der er. Ja, super. Hvis du skulle starte virksomhed, vil du overveje at benytte dig af siden? Hvorfor? Hvorfor ikke? Det vil jeg nok, men spørgsmålet er, om jeg også vil. Og det vil jeg, fordi at du har reklameret rigtig godt for GoBuddy. Og jeg tænker, at hvis jeg lagde tid i at gå ind på hjemmesiden, at så vil jeg også gøre det alligevel. Så vidt jeg ved, så er det en gratis service, og ekstra hjælp, det kan man aldrig få nok af. Ja. Virker de service, der bliver tilbudt, troværdigt fra en skala fra 1 til 10, hvor 1 selvfølgelig ikke er så troværdigt, og 10 det er meget?
Jamen, det gør det. Jeg vil nok give det en 9'er, eller ja, en stor 8'er, eller en mellem 9'er. Ja. Sted der imellem. Nu nåede jeg heller ikke selv så meget, men inde under events, det var ikke sådan tydeligt sådan lige at se de kommende, tænker jeg ikke umiddelbart. Nej. Men der var til gengæld en fin beskrivelse af nogen, der havde været på eventsene, hvor man kunne gå ind og se, hvad de havde lavet, og hvad de synes om det. Det virker meget troværdigt. Ja. Okay. Hvad virker ikke så godt på hjemmesiden? Jamen, jeg vil synes startsiden der, at man skal scrolle ned for at få mere information. Det burde fremgå tydeligere, at der kommer mere, hvis du scroller ned. Okay. Ellers? Nej. Nej. Jeg nåede ikke at se jeres kontaktside eller toolbox. Nej. Det beklager jeg selvfølgelig Nej, også. det er jo ikke jeres skyld. Er det overordnede indtryk, igen en skala fra 1 til 10, hvor 1 det er ikke så godt, og 10 det er bare super begejstret for hjemmesiden. Ligger den stadig på 8? Ja, det vil jeg sige, den gør. Igen, super fedt at komme ind på en hjemmeside, hvor man kan se, der er gjort noget ud af designet, og farverne, der er tænkt over det, at man ikke bare har plottet noget ind. Det virker dramatisk at komme ind på en hjemmeside, hvis farven har været rød i stedet for den grønne, for eksempel. Så det synes jeg, det virker som om, der er lagt rigtig meget arbejde i det. Det er lækkert at se os som potentielt forbrugere. Ja. Hvis du skulle give os et godt råd til, hvad vi skulle huske på hjemmesiden som det allervigtigste, som du godt kunne tænke dig. Altså et råd til, hvad I skulle gøre fremover, eller hvad I skulle beholde. Det er sådan i forhold til design og funktionalitet, hvad du umiddelbart har oplevet. Hvis du skulle nævne 1 eller 2 ting, som vil være vigtigst for dig, der blev ordnet, hvad skulle det være? Funktionaliteten er helt klart den vigtigste. Altså det er skide lige meget, om man har lavet et fedt design, hvis man kommer ind på en hjemmeside, og man ikke kan finde rundt i noget som helst. Ja. Men jeg synes egentlig sagtens, at man kunne finde rundt inde på hjemmesiden, og jeg synes også, at designet var rigtig fint. Så der vil jeg sige, at jeg har formået begge dele, og holde det på et højt niveau, synes jeg. Ja. Super. Det var det. Så vil vi gerne sige tusind tak, fordi du lige ville hjælpe os. Men det var altså lidt.